DSB-show. I dag skal vi snakke om flygtninge, og vi skal snakke med forskellige elever fra Sydvestfyns Efterskole, som er gang i forskellige værksteder, for at samle penge til Danmarkssamlingen. Og bare må gerne præsentere dem. Her kommer Amalie og Nikolaj. Hej, velkommen Nikolaj. Tak. Velkommen. Tak. Hej, velkommen Amalie. Amalie, hvad synes du om Danmark har en indsamling til, for børn på flugt? Jeg synes det er godt, at Danmark har en indsamling for børn på flugt, fordi at der er omtrent 1900 flygtninge i Danmark om året. Som får asyl i hvert fald. Og måske at Danmark har en indsamling kan gøre, at der er flere, der undgår at komme på flugt. Ja. Nikolaj, hvad mener du, man kan gøre for at tjene penge til Danmarkssamlingen? Altså, jeg er ikke helt sådan nøjagtigt nogle gode idéer, men altså, jeg har set på fjernsyn, at man blandt andet kan lave væddemål med andre, for eksempel. Også elever, vi kunne for eksempel også lave væddemål til vores forældre om, for eksempel, at hvis jeg skyder bare et eksempel, ikke? Hvis jeg skyder en basketball i en kurv for 50 meters afstand, så giver de en 10 for hver gang jeg rammer i, eller et eller andet. Det er jo et godt eksempel, ikke? Men vi har jo også vores værksted her på skolen, hvor vi blandt andet indsamler, eller ja, vi prøver at indsamle penge, ikke? Men vi laver bolcher, vi laver sæbekastbiler og sådan noget, så vædder vi, for eksempel i sæbekastbilen, hvor jeg har været på. Der vædder vi der satser vi en 10'er per kilometer, vi kører, som får også lidt motion ud af. Amalie, synes du, at indsamling går til et godt formål? Ja, det synes jeg, fordi altså, det er jo altid godt at hjælpe andre, der er i nød. Og ved at give penge til børn på flugt, så kan det være, at der ikke er så mange børn, som har brug for at flygte fra et land med krig osv. Hvor meget, hvis du bare vil give beløb, hvor meget vil du give? Altså, nu har jeg ikke særlig mange penge, men altså, jeg kunne godt give sådan 50-100 kroner eller sådan noget. Ja. Synes I selv, at I bidrager med noget til indsamlingen? Nogle gange. Jeg er jo på det der, eller jeg hjælper til med at lave sæbekastbiler og sådan noget. Det er ikke lige det fedeste, vel, men hvis man tænker over det og sådan noget der, så er det faktisk meget sjovt i længden at bare bygge. Ja, du gør det virkelig også for at gå for at Jeg gør det jo for en god form, så det hjælper på det. Hvad har du lavet den her uge på værkstedet, Amalie? Mandag og tirsdag, der var jeg lavet bolcher. Og i dag har jeg lavet smykker. Men man kan godt blive træt af bolcher til sidst. Ja. Hvad med dig? Skal du være i sæbekastbilen hele ugen? Nej, mandag og tirsdag var jeg på sæbekasse, og så i dag er jeg lige kommet på bolcher. Jeg laver cola-bolcher. Så det og så skal jeg ellers bare være på sæbekasse resten af det. Vi siger tak til Nikolaj og Amalie, og nu går vi videre til vores næste gæster i studiet. Velkommen tilbage til DSB-show. I denne del af programmet får vi besøg af Emil fra Sydvestfyns Efterskole og en bondemand her fra Glamsbjerg, som hedder Åge. Og de kommer her. Goddag. Velkommen, Emil. Ja, tak for det. Velkommen. Lad mig starte med at spørge, Åge, hvad synes du om, at Danmark samler penge ind til børn på flugt? Hvorfor skulle vi dog det? Der er der masser af andre lande, der kan gøre det. Vi har der USA, de er der så rige i forvejen. Hvad synes du? Jamen, jeg synes, at det er et godt initiativ, Danmark har taget til at samle ind til Danmarks indsamling. Plus, at SV også gør det. Hvorfor synes du ikke det? Altså, det er jo godt for os at hjælpe. Vi er et rigt land. Ja, okay. Jeg ved jo helt, Jeg kan næsten regne ud, at du ikke har gjort noget for indsamlingen, men har du noget at bidrage med, Emil? Jamen altså, her på Sydvestfyns Efterskole, hvor jeg er elev, der hjælper vi til at bidrage til de unge og ældre, der har det svært i de sydlige lande. Vi har nogen, der er ved at lave nogle kager, som vi selv, og sådan nogle små biler, vi skal køre om kap med, for underholdningens skyld. Og jamen altså, vi har lidt af hvert. Der er bolsjelavning, ja, der er masser af spændende ting.
som vi hjælper Danmarks indsamling med. Synes I, det er okay, at det er svært at få asyl for de her flygtninge? Jeg synes, at de burde have lettere ved at få asyl, men det må være et svært valg, siden der er mange udlændinge, som laver ballade, og som gør, at vi ikke kan leve trygt. Hvad synes du, Åge? Asyl? Nej, jeg vil hellere have B-syg. Altså, jeg ved ikke helt, hvad det er for noget, det der asyl. Det er ikke lige noget, der er mig. Nej, det havde jeg heller ikke regnet med. Jeg tror ikke, der var noget. Ja. Tak til Åge og Emil. Efter reklamerne får vi besøg af Sydvestfyns Efterskoles Street Performance gruppe, som vil komme og synge et nummer for os. Nu skal vi præsentere SV Street Performance med Halleluja, og bagefter skal vi snakke med Patrick og Maria fra Street Performance, hvor de fortæller os, hvad de har gjort for det. De sidste to gæster, vi har her i studiet, har begge været en del af Sydvestfyns Efterskoles Street Performance hold. Her er de. Patrick og Maria. Hej, velkommen Patrick. Hej, velkommen. Tak. Hej, velkommen. Ja,
Patrick, føles det godt at optræde foran så mange mennesker, og samtidig støtte en god sag? Jo, selvfølgelig er det rart at støtte en god sag, men altså, det er ikke ligefrem det bedste, man kan lave og sådan stå for en masse mennesker. Lad I mærke til, hvilke personer, der har bidraget til jeres street performance? Altså var det for eksempel gamle, ældre, eller var det... Det er jo mest de ældre. Ja. Altså, det var ikke så meget gamle damer og sådan noget, men det var mest dem der i 60'erne og sådan noget. Ja. Har I før været med til noget lignende? Nej. Hvordan kunne det være, at I valgte sådan en sang som Halleluja til... Jamen, det var fordi, at der var nogle ting i den, som vi synes at passede godt ind til det der emne, ikke? Og ja, det var derfor. Vi lavede så også lidt om på den, sådan David, altså vi sang David i sangen, men det lavede vi om til Omar, fordi det var sådan mere arabisk. Ja, præcis. Mere over mod flygtningen. Ja. Var det jer alle sammen, der skrev de sidste 2 vers? Nej, det var Cecilia og Camilla, og så var det Birgit. Vi skal sige farvel til Patrick og Maria. Det her var den sidste del af The SVE Show. Tak for i aften. Tak for i aften. Hej. Hej. Hvad står I og laver her? Lige nu så snakker vi noget sport til mig. Okay. Har det været et godt værksted? Ja. Led op til jeres forventninger? Ja. Har værkstedet levet op til dine forventninger? Meget. Hvad med alle dem, der har deltaget? Har de opført sig ordentligt? Meget. Det er nogle rigtig, rigtig søde elever, vi har i år. Det er jeg også enig i. Den her 100 for Birgit, så 100 for Cornix med vask og støvsuger. Det er 300 kroner, I kan tjene nu. Hvem skal have pengene? Det er den første. Det er min. Ja. Så siger I til, når vi skal skubbe igen, så kommer jeg ud og skubber. Hej Sasha. Hvordan går det med bilvasken? Det var godt. Har der været mange biler? Nå, okay. Hvordan synes du bilvaskerne har været i år? Og lidt svingende. Svingende? Forstået på den måde, at jeg synes, at vi laver et godt stykke arbejde med at støvsuge og gøre bilerne rene, men vi kunne godt have brugt langt flere biler, så vi vil være beskæftiget hele tiden. Okay, men synes du, at I har tjent rimeligt med penge? Jeg havde håbet på mere. Men ja, altså, vi har jo ikke været beskæftiget så lang tid i gangen. Så hvis vi havde haft biler nok, så ville vi have tjent måske 3-4 gange mere. Ja, okay. Hvad står du og laver her, Sepp? Jamen, jeg står og kigger på de 2 mongoler for at lave honningær. Hvordan synes du, at caféfolkene har været i år? Ja, så de bager rigtig godt.